Hello, Moto. Sugar-free, great taste. Hvis du i dag er ude efter en familiebil med aircondition, der er til at betale, så kan du lige så godt glemme det. Det laver Suzuki om på nu. Vi holder åben hus i weekenden, hvor vi har den rummelige familiebil Suzuki Liana i fire forskellige udgaver med aircondition til priser fra under 172.000. Eller hvad man Grand Vitara med klimaanlæg til under 132.000 ex moms. Nå ja, så er der lige en ting til. Nu kan du låne pengene til 3,5% i rente, så faktisk kan du få sådan en Suzuki Alto her for under en tusse om måneden. Vi ses til åben hus i weekenden. Få en lynhurtig ADSL-forbindelse med Tele2 sammen med de superhotte EA-spil Tiger Woods PGA Tour 2005, Need for Speed Underground 2 samt FIFA Football 2005. Du betaler 0 kroner for oprettelsen og 0 kroner for de tre populære spil. Du sparer 1.347 kroner alene på spillene. Du får dobbelt ADSL-hastighed i forhold til TDC's pris, men kun hvis du skynder dig. Tilbuddet gælder til og med 14. marts. Tilmeld dig på tele2adsl.dk. Tele2, the company that brings you small bills. Her er en bil. Den kunne være tysk, fransk, spansk, italiensk, tjekkisk, svensk, japansk. Når noget går i stykker, for eksempel køler, katalysator, generator, tandrem, tændrør, batteri, bremseskive, støtdæmper, udstødning. Så hold ind til højre og få en ny. Og det er til markeds bedste pris. Lige nu sparer 20% på bremseskiver. Du kan få 15.000 reservedel i bedste kvalitet og med gratis service og rådgivning. Højere autodele. Få bedre råd til din bil. Fantasien dyrer rundt med din forstand. Bader op og ned, tiden flyver afsted. Action er noget, vi kan. Legoland brænder! Sluk ilden i årets nyhed, falk bilerne. Køb et sæsonpas. Vi åbner den 19. marts. Citroën præsenterer den nye Citroën C4. Citroën C4. Teknologi, der bevæger dig. Du kan også danse med på vores family-tilbud. Spar op til 24.500 på Citroën Berlingo og op til 42.000 på Citroën Sara Picasso. Kom til åbent hus hos din forhandler i weekenden. Far, jeg har inviteret Thor til at spise frokost med os. Thor? Hvem er det? Det er nok din nye svigersøn. Hej, jeg er Thor. Goddag. Jeg er far. Er du så godt? Er I ved at bage? Næh, men det er du jo åbenbart godt i gang Thor, med. Thor, du vil være godt sulten efter, du har ligget sådan noget rodet rundt der på mit værelse. Rodet rundt? Tag endelig for dig af retterne. Nå nej, det har du allerede gjort. Se her, Thor. Fingrene er fadet. Men det er måske ikke din stærke side, vel? Far. Du skal vide, at vores familie er ligesom dette brød. Rustikt, sat godt sammen. Og det er der ingen, der skal få til at smuldre. Det er gode for Schulster, det kender jeg godt. Nå. Spiller du fodbold i din fritid, eller scorer du bare? Far, Thor er kæreste med min veninde. Han er for at fikse min gamle radiator, som du ikke kunne ordne. Ja, det var ikke særlig svært. Hvordan slipper far ud af den her? Gå ind på schulster.dk og vælg din favoritafslutning. Vi fejrer vores jubilæum med nye rustikke brød og en stor konkurrence på schulster.dk. Bare hold dig til mig, knægt. Jeg kender byen som min egen hånd. Hov, den er ny. Fra skaberne af Ice Age. De er velbyggede. Åh oh, nej. Så, nu lægger de arm. De er velholdte. Det er mit tredje olieskift i dag. Den er helt gal med mig. Og nu går de til modangreb. Vi kan slå redder! Hvordan synes du, det går indtil videre? Robotter i biograferne 18. marts. Hvor skal vi tage ind? Det er fint her. De fleste danskere har det faktisk rigtig godt med at bruge penge på ingenting. Så vil jeg gerne have lov at betale. Det bliver 528 kroner. Dine elektriske apparater sluger en tiendedel af dit elforbrug, mens de står på standby. Sluk på kontakten. Kontakt dit lokale elselskab, eller beregn dit eget standbyforbrug på sluknu.dk. Er du parat til at møde? Hitch. Hitch. Call me Hitch. Any man has a chance to sweep any woman off her feet. It's really necessary. Have you seen your back? Will Smith. Funny and charming and... Hitch. I biograferne 11. marts. Nah. Personligt vil jeg sige, at jeg vil være rimelig træt af at være fluen på væggen.
Så var det måske en idé at læse Flash. Ekstrabladets nye søndagstillæg med alt det, du ikke vidste om de kendte. Hot dansk skuespiller vokset op i sigt. Se hvem på søndag. Okay. Ja. Okay. Hej. DBA.dk. Her kan du mere, end du tror. Onsdag aften. I was looking so forward to a night out. I know, sweetie. I'm sorry, but I'm beat. I mean, do you remember what it's like to work a 60-hour week? You walked out on your family. I can walk down the street and hold my head high. Det gælder om at holde hovedet koldt. For det er slet ikke alt, der er. Hello, Zach. Hvad det giver sig ud for at være. I hope this isn't a bad time. Desperate Housewives. Moderne kvinder får fuld udblæsning. Onsdag 20.35 på TV2. We totally did it. You and Rachel? You guys get back together? Oh, I don't know. Oh, it's just the perfect way to say goodbye. Får Rachel og Rosmund hinanden. Ross, you've got to tell her how you feel. But you're right. I should at least tell her how I feel. Ross, wait. What? Could you get me a muffin? Madame, your passport, please. I was so afraid I wasn't going to remember any of my high school French, but I understood every word you just said. Se det uigenkaldelige sidste afsnit af Venner. Tirsdag 21.25 på TV2. Hello, Sabrina. Sabrina? Why does he keep saying that? Hvad stiller man op, når familiens yngste forelsker sig? Sabrina. I den pige, han helst ikke skulle have. This whole thing happened in 24 hours. I can make it unhappen in 48. See, I told you, he loves her. Ooh. Sabrina. Harrison Ford, Greg Kinnear og Julia Ormond. I en forrygende romantisk komedie uden afbrydelser. Sabrina, i morgen kl. 21 på TV2.